byde velkommen her i udsendelsen til Michael Jørgensen, som sidder som greenkeeper lige over på Redstone Golf Club, hvor der altså i øjeblikket spilles finalerunder i Shell US Open. Velkommen Michael, kan du høre mig? Ja, det kan jeg godt. Mange tak. Det lyder godt. Michael, fortæl lige seerne her. Der bliver snakket meget om den her bane her, at turneringen har jo tidligere ligget som sidste turnering op til Masters, men man har ikke ændret på setup'et, selvom det nu er næst sidste turnering. Man laver den her bane, så der er en masse lighedspunkter med det spillerne møder på Augusta National. Kan du prøve at forklare, hvad er det for nogle ting, man så laver som greenkeeper? Jamen altså, som greenkeeper, vi får først og fremmest at bare på hurtigheden som greens op og køre på nogle samme niveauer, som Augusta. Det er sådan den væsentligste ting, der og så er der ellers nogle andre detaljer, som fairways, de bliver klippet i samme række, i samme retning, som vi gør på Augusta og sådan nogle ting. Så det er det, der kan mest gå ud på, for det til at blive så meget som muligt. Hvad kan man sige, det miljø, eller den måde, Augusta vil blive spillet på. Altså det du siger med fairways, altså de bliver klippet fra green ned mod tee-stedet, så man spiller i modgræs, og det betyder, når man tiger ud og slår bolden op på fairways, så lander de i modgræs, og det tager sådan lidt af længden. Præcis, ja. Og så er alle råben, der bliver klippet i modsatte retning, for at det ser godt ud i tv. Det er ikke så stor betydning i spillet, men det er lidt med fairway, ja, det tager lidt af rundet på bolden, og det ser ud på deres sejt, og især i indstillet, det er små, det er lige spil. Så er der alle runnerformådene omkring greens, de er også klippet meget langt ned, således som man ser ofte spillerne, oftere end de ellers plejer at gøre. De bruger putteren i stedet for måske at chippe den ind. Ja, lige nu klipper vi greensen i 0,074 inch. Der er noget, der så er lige omkring 2 mm. Og hvad er så hastigheden på de her greens her? Ja, den ligger på det samme, som vi har haft på løbet af. Den er lige omkring de 13. Vi prøver at få den lidt højere op ved at give lidt mindre vand om aftenen. Men der er sådan en rimelig høj luftfugtighed der i dag, så de så ikke helt rigtig ud. Så den ligger på det samme. Vi har håbet på at få den op på 14. Det ligger lige der omkring 13. Michael, nu har du været i USA hele vinteren, og har måske også lidt mere føling med, hvordan vejret er derovre. Kan jo se vejrudsigten, de lå 50% risiko for tordenbyer i eftermiddag. Hvordan er din vurdering? Er der noget på vej? Jeg tror ikke, der kommer noget. Det står vist 40% chance eller noget, 50 efter klokken 5. Men jeg tror ikke, der kommer noget. Det var en dejlig positiv melding, fordi der er ikke noget værre end at blive afbrudt i sådan en spændende finalerunde her. Jeg skal lige spørge dig, Michael, hvor meget golf har du selv fået tid til at se derude under turneringsugen her? Det er meget, meget let. Vi arbejder, når så snart golf, og det er forbi om aftenen, så kører vi ud og slår græs og holder banen ved lige til klokken 12 eller sådan noget. Så skal vi klokken 4, så når vi starter med morgenarbejde, så egentlig var det godt. Til sidst her, hvem er din favorit til at stikke af med sejren? Det er et meget tæt opgør, der er rigtig mange spillere, der kan vinde, men hvem er din favorit til at vinde? Jeg håber på at få Mikkelsen. Han er sådan en herlig udtryk. Nej, ellers så ved jeg ikke. Men jeg håber på at spille han går om det klart. Han spiller rigtig godt her. Jeg tror, han er 44 i start. Det gjorde jeg nemlig. Du skal have tak, fordi du var med her, Michael, og vi ser, hvad der sker med Mikkelsen, men held og lykke med jobbet derovre på Redstone Golf Club, og tak fordi du var med i udsendelsen her. Det var tak, det var slet.